Du skulle skamme dig. Kender I den her følelse? Skammen. Skammen, det er sådan lidt i familie med, med skyldfølelsen, og alligevel så er det som om, den, den, stikker alligevel lidt dybere. Skyldfølelsen, den er slem nok. Det her med, at man ved, man har gjort noget forkert, og, det skal man bøde for. Skammen, det er ligesom, den, æder mig op. Jeg, jeg ikke bare har gjort noget forkert, det er som om, jeg er noget forkert. Alt i mig trækker sig sammen. Jeg skammer mig. Jeg kan ikke se folk i øjnene. Skammen æder mig op. På et tidspunkt, heldigvis er det nogle år siden, men jeg kan stadig mærke følelsen i min krop, der mødte jeg en, en, en mand. Uh, vi var til et socialt kom sammen. Og, øh, og øh, han begynder at snakke med mig, og, og jeg kan simpelthen ikke se, at jeg nogensinde har set ham før. Han virker som en total fremmed for mig, men, øh, men, øh, men han har tydeligvis set mig før. Og jeg tænker, at jeg har mødt mange mennesker. Øh, vi snakker lidt, men så, så kan jeg godt mærke, at han, okay, han ved, at jeg, jeg bliver nødt til at spørge ham. Så siger jeg så, øh, øh, hvor er det lige, vi kender hinanden? Og der kunne jeg se skuffelsen i, i, i øjnene på ham. Og så siger han, hvor vi kender hinanden fra. Så viser det sig, at vi har været sammen for en uge siden. Uh, siddet i et udvalg og uh, har været i samme udvalg i, i, i et par år. Uh, og, og har mødt sådan det ved uh, i løbet af året nogle gange og det, i det han siger det så kan jeg også godt, godt, godt genkende ham. Men, men, men lige der der kunne jeg bare mærke, at oh, nej. Jeg burde slet ikke være her. Kan jeg ikke bare forsvinde? Kan jeg ikke bare få en, uh, en, en lemnet i guld, som jeg kan flygte ned i eller et eller andet, ikke også? Og jeg kan simpelthen stadigvæk den dag i dag kan jeg mærke den der følelse. Ikke også det er skammen. Skamfølelsen, åh oh, nej, bare jeg ikke var her, bare jeg kunne, kunne komme væk, bare jeg kunne være væk fra det her, fordi jeg, jeg kan slet ikke klare det. Skam. Eller det der med, når, når man gør noget, som man udmærket godt ved er, er forkert, det burde man simpelthen ikke gøre, og så bliver man opdaget. Det øjeblik, der er ikke også? Skam. Åh, du skulle skamme dig. Dagens tekster og temaet griber fat i det her. I skamfølelsen, i skamoplevelsen. Og faktisk er, så vidt jeg læser teksten, pointen også, at der er en vej igennem den her skamfølelse og skammen. Der er en vej på den anden side. Der er en vej at, at tage fat i skammen. Jeg siger ikke, at skamfølelsen med et vil forsvinde. Men der er en måde, vi kan gribe fat i skammen og arbejde med den og prøve at komme på den anden side og se på os selv med nogle andre øjne. Det er noget af det, som, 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 uh, som uh, teksten jeg går op i. Vi skal læse den. Evangelieteksten den er fra Lukas evangelie, kapitel 7. Og vi læser fra vers 36 til og med vers 50. I må gerne rejse her. En af fariserne indbød Jesus at spise hos sig, og han gik ind i fariserens hus og tog plads ved bordet. Nu var der en kvinde, som levede i synd i den by. Da hun fik at vide, at han sad til bordet i fariserens hus, gik hun derhen med en alabasterkrukke fuld af olie, stillede sig grædende bag ham ved hans fødder og begyndte at væde og hans fødder med sine tårer og tørrede dem med sit hår. Og hun kyssede hans fødder og salvede dem med olien. Da fariseren, som havde indbudt ham, så det, tænkte han ved sig selv, hvis den mand var profet, ville han vide, hvad det er for en slags kvinde, der rører ved ham, at det er en, der lever i synd. Jesus sagde da til ham, Simon, jeg har noget at sige til dig. Eller noget at sige dig. Han svarede, sig det, mester. En pengeudånder havde to skyldnere. Den ene skyldte 500, den den anden 50. Da de ikke havde noget at betale med, eftergav han den begge deres gæld. Hvem af den vil så elske ham mest? Simon svarede, den han eftergav mest, vil jeg tro. Jesus sagde, det er du ret i. Og vent mod kvinden, sagde han til Simon. Ser du denne kvinde? Jeg kom ind i dit hus. Du gør mig ikke vand til mine fødder, men hun har vedet mine fødder med sine tårer og tørret den med sit hår. Du gør mig ikke noget kys, men hun har blevet ved med at kysse mine fødder, siden jeg kom herind. Du salvede ikke med hovedet med olie, men hun har salvet mine fødder med olie. Derfor siger jeg dig, hendes mange sønner er tilgivet siden hun har elsket meget. Den, der kun har lidt tilgivet, elsker kun lidt. Og han sagde til hende, dine sønner er tilgivet. De andre ved bordet begyndte at tænke ved sig selv. Hvem er han, som en kan tilgive sønder? Men han sagde til kvinden, din tro har frelst dig. Gå bort med fred. Kære far i himlen, vi, vi beder dig om, at det her ord må synke ned ind i vores sind, så vi uh, forstår lidt mere af, hvem du er. At det må synke ned i vores hjerter, så vi mærker din kærlighed til os, og komme helt ud i vores hænder og fødder, så vi handler på det. Ære at være faderen, som har skabt os. Ære at være sønnen, som har forløst os. Og ære at være helgeren, som trøster og fornyer os. Amen. På et tidspunkt, så har Philip Melanchthon, en af Luthers medarbejdere, henvendt sig til Luther. Luther, han var ligesom... ligesom lærermesteren i reformationen. Det var ikke, fordi alle var enige med ham i alt, men han var en, man så op til. Han var en klog mand, og, og han var ligesom den, ham, der havde startet reformationen med sine 95 teser. Philip Melanchthon var en yngre teolog, underviste ved samme universitet, og så meget op til Luther, og de arbejdede sammen. Philip Langton, det er også ham, som, så faktisk har forfattet en af de vigtigste trosbekendelser, vi har i kirken, den afspurske bekendelse. Det er en af vores kirkes fem bekendelseskrifter. Philip Melanchthon, han, han henvender sig til, til Luther på et tidspunkt og, og, og spørger ham netop om, om, det her med i forhold til skammen, i forhold til, til den store skyldfølelse. Øh, hvad nu, hvis man har begået noget, som man bare ikke kan blive fri for? Hvad hvis nu, man bliver ved med at falde i den samme synd igen og igen? Hvad hvis nu, er det er som om, at man aldrig får bukt med synden? Måske er det noget, Melanchthon kender fra sit eget liv. I hvert fald er det noget, han kender fra det mange sjælsøvssamtaler, han har. Folk kommer med det samme igen og igen. Jeg kan ikke blive fri for synden. Jeg falder i igen og igen. I den sammenhæng, så siger Luther faktisk til ham. Jeg siger dig, synd frimodigt. Det er en sætning, som har blevet misbrugt rigtig meget. Jeg har faktisk hørt den brugt af en, en luthersk præst, som argumenterede for, at, øh, at, øh, og det betyder, at vi bare kan leve fuldstændig, som vi har lyst til. Han havde en person til sjælsorg, som, som kæmpede med, med homoseksuelle følelser. Og det er, det er hårdt, ikke også, når man har de her følelser, at skulle kæmpe med det. Og så, og så, og så siger den her præst til ham, ved du hvad? Luther siger, synd det skal du bare gøre. Du tror på Jesus, og du er tilgivet, så bliver du bare ved med det der, fordi du lever i nåden. Det er ikke sådan, Luther mente. Det. Det er ikke sådan, han sagde det. Det er fuldstændig taget ud af kontekst. Hvad er det så, Luther prøver at sige til Melanchthon? Det, han siger til ham, det er, jo, livet her på jorden er en kamp imod synden, og det er en kamp imod satan. Men selv ikke synden kan skille os fra Jesus. Prøv at høre det en gang til. Selv ikke synden kan skille os fra Jesus. Selv ikke, hvis jeg falder i en særlig stor synd, en død synd, kan det skille mig fra Jesus, hvis jeg tror på ham. Selv ikke, hvis jeg falder i igen og igen og igen, skiller det mig fra Jesus, hvis jeg klynger mig til hans nåde. Det er det, som Jesus prøver at sige. Han prøver ikke at give, give øh, langton, eller dem, som langton har til sjæl, en blanko tjek hvor han siger, nu kan I bare sønde løs, fordi nåden er så stor alligevel. Nej, han siger, selv om du er en kæmpe, enorm, stor synder, selv om du ikke formår at, at omvende dig helt så meget, som du synes, du burde, så gælder Guds nåde stadigvæk. Det er det, Luther prøve at sige til ham. Nåden er størst. Nåden overvinder synden. Og derfor har jeg godt tænkt mig, at vi havde den her overskrift i dag, syndfri modet. Ikke som en opmuntring til bare syndløs, men som en opmuntrende ting, at selv om vi ikke kan få med synden, selv om vi bliver ved med at kæmpe, så har Jesus styr på det. Og så er Jesus noget større. Der er to slags væsentlige mennesker, vi hører om i, i dagens tekst. Den første, det er fariseren. Farisererne møder vi ret tit, så jeg skal ikke gøre meget ud af det. Jeg har bare lyst til at repetere en lille smule. For det første, så er farisererne en, der tager Guds ord alvorligt. Men det var faktisk ikke den strengeste orden på Jesu tid. Det var ikke den strengeste sekt. Det var ikke det mest bibelfanatiske, hvis man skal bruge sådan et begreb. Fajserne, de, de blev overgået af både saddukæerne og, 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 og esserne, når det handlede om at tage budene alvorligt. Både sadokererne og asererne fortolkede loven langt strengere, end farisererne gjorde. Det, som særligt kendetegnede farisererne, og det, som gjorde, at de i den grad var i opposition til Jesus, selvom der var meget, som, som, som vækkede genklang imellem de to, det var det her med, at farisererne så på sig selv, så på mennesket som et væsen, der egentlig i bund og grund var moralsk godt. Eller sagt på en anden måde, der er noget i os, som vi kan bygge videre på. Vi er ikke helt faldet væk fra Gud. Vi er faldet, og vi har ramt ved siden af, men der er stadigvæk noget godt at bygge videre på. Der er sådan en, en, en hellig gnist i os. Der er noget, vi kan, vi kan bygge på, som, som, som Gud kan hjælpe os med at løfte os op med. Det er også det, der gør sig gældende i teksten, som egentlig hører til første tekstrække, nemlig den om tolleren og fariseren, som kommer op i templet. Hvad der sker der? Jo, fariseren kommer op i templet og får bedet. Og han siger ikke, tak Gud, fordi jeg er syndfri. Tak fordi jeg har styr på alt. Nej, tak fordi at jeg er bedre end ham der. Ikke også? Jeg er kommet lidt længere frem. Jeg har styr på det her. Og så vil Gud selvfølgelig bære over med resten. Hvad er det, som kendetegner fariseren? Fariseren tror, at man kan overholde loven til frelse. Det er det, som særligt kendetegner fariseren. Og der bliver man nødt til selvfølgelig at trække loven ned og gøre den overskuelig for mennesker. For det siger sig selv, at ingen kan overholde Guds lov fuldt og helt af sit hjerte. Der er ikke nogen, der kan elske sin næste fuldstændig absolut uselvisk. Der er ikke nogen, som kan, kan, holde ud altid at være kærlig og aldrig være misundelig, vel? Så derfor siger fariseren, at det handler selvfølgelig først og fremmest om vores gerninger. Og noget af det, som kan være særligt svært, så kan vi give nogle ekstra penge til templet. Så får vi ligesom tilgivet en idé, og så er det, at vi viser os som særlig fromme, som særlig gode. Farisererne, det som særligt kendetegner dem, det er deres menneskesyn. Og de har et positivt menneskesyn, som siger, hvis vi bare tager os sammen, hvis vi bare virkelig tager os sammen, så vil Gud belønne os for det. Så kan vi hæve os op over andre mennesker. Det er fariserende i nødskal. Så når, de, når, Paulus siger det her fra Romerbrevet, kapitel 10, vers 5, om den retfærdighed, som, kom, som, kommer af loven, skriver Moses, det er menneske, der holder budene, skal leve af dem så taler han ind i en fariserisk kontekst. Paulus er selv fariserer, en omvendt fariserer. Han har set, at det her holder ikke. Men alligevel, det var det her fariserende lever efter. Vi skal holde budene. Den anden vigtige person, vi hører om her i fortællingen, det er hende, der lever i synd. Alle ved, at hun er en åbenlyst synder. Det er tydeligt for enhver. Uh, vi ved ikke helt præcis, hvad det er. Er det fordi, hun uh, uh, har med trolddom at gøre, magi eller sådan noget? Er det fordi, at hun har uh, uh, røvet en bank? Vi ved det ikke. Men de fleste traditioner og den mest almindelige antagelse er, at hun er prostitueret. Og der er en del, der også tyder på det med måden, som Simon reagerer på. Og hende der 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 Jesus tillader hende at salve sine fødder om. Hun er i hvert fald en der lever i åbenlyst synd. Noget af det der taler for at hun måske er en prostitueret, det er at hun har den her alabasterkrukke øh, med velduftende olie. Øh, det siges at i i Mellemøsten på det tidspunkt der, der man havde prostitueret, så havde de nogle gange sådan en lille alabasterkrukke, eller en krukke af andet materiale, omkring halsen, og så var der bare nogle små huller i den, den var forsejlet, og så var der små huller, hvor man kunne få duften af olien, men, men hullerne var for små til, at olien kunne komme ud, fordi at, at den var så tyk, men alligevel så duften kunne sprede sig. Og så den brugte de her prostituerede den her duft til at lokke kunder til sig. Det var deres annoncering, ikke også? Det var der, hvor de ligesom viste, hey, her er der mulighed for, for at få sex. Øhm. Og derfor har den her kvinde en alabasterkrukke med olie. Måske. Så måske er det noget, der tyder på, at hun er en, en prostitueret. Så når hun kommer til Jesus og smører hans fødder med den her olie, så betyder det altså, at hun har taget den her krukke, og hun har ødelagt den. Fordi det er den eneste måde, hun kan få fat i olien på. Hun har knust den. Hun har knust sin eneste form for annoncering. Hun har, hun, har, hun har ødelagt en, en del af sit livs grundlag for at salve Jesu fødder. Og så står der, at hun salver ham med sine tårer. Man skal græde temmelig meget, for at, at han nok tårer eller at fødderne med, med, med tårerne. Ikke også? Måske har hun bare tudet igen. Men der var faktisk også sådan en tradition på, på Jesus tid, hvor man havde såkaldte så, så kaldte tårerflasker. Øh, har I set filmen Gladiator? Det er der ingen, der har. Jeg gider ikke nævne mere om det. Øh, okay. Når der var en, der havde. Okay, der var nogen, der har. Uh, der i, i Gladiator, der, der ser man på et tidspunkt Kaiser Nero, jeg mener det Gladiator, nu kan være jeg, jeg blander med en anden film, jeg kan simpelthen ikke huske det. En af de der old school uh, romerige film, ikke også? Så, så på et tidspunkt, så ser man kejser Nero, tage sådan en, uh, han står og ser et land, og han bliver så berørt over, at hans egne digte bliver læst op, og så tager han en flaske frem og samler tårerne i den her flaske. Det er en tårerflaske. Det var faktisk almindeligt, at man havde sådan en flaske, for det så tog man tårerne frem, når man havde brug for at udtrykke sorg. Man havde jo nogle pusketing i forhold til vores kultur. Man havde også græde koner og så videre, ikke også, for at udtrykke sorgen, så havde man også den her tårerflaske. Måske er det det, som gør sig gældende her øh, ved, ved, ved i Simon Fariseres hus, at den her kvinde, hun tager sin tårerflaske frem, og hun så hælder den ud over Jesu fødder på grund af sorg og olien på grund af taknemmelighed. ikke også. Vi ved det ikke helt. Under alle omstændigheder, så har vi at gøre med en kvinde, som skammer sig. Og en kvinde, der bliver skammet. Hun har ramt ved siden af. Og, og Simon, han ser håndligt på hende, da hun kommer derind. Og endnu mere hånligt på Jesus. Helt ærligt, ved han ikke, hvad hun er gang i. Ved han ikke, hvad hun er. Hvad er det, han, han bilder sig ind? Skulle han ikke forestille at være profet? Skulle han ikke forestille at være en rabbi? Kan han ikke se, hvad det er for en kvinde, som kommer ind til ham? Og det ville i den situation, det er, at der står ikke om kvinden, at det var en kvinde, der engang havde levet i søn. Det kunne være et stærkt vidensbjørn, ikke også? For 10 år siden, der var jeg i pornoindustrien. Men nu, nu er jeg udfriet, nu er jeg fri. Nej, det er en kvinde, der her og nu er i industrien. Det er en kvinde, som her og nu er omgivet af den her søn. Det er en kvinde, som måske, måske har haft en af de her, som sidder til bord sammen med Jesus, som kunde to timer tidligere. Det er en kvinde, som lever i åbenløs synd her og nu. Det er en kvinde, der skammer sig. Det er ikke en kvinde, som plejer at, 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 at mingle med farisererne. I hvert fald ikke, når der var andre farisere til stede. Vel. Det er ikke en kvinde, som var et af Guds bedste børn. Det var en kvinde, som skammede sig, som altså så ned på sig selv, som ikke syntes, hun var værdifuld. Og nu kommer hun der. Hvorfor? Fordi hun har hørt Jesus. Eller måske hun bare har hørt vidnesbyrdet om Jesus. Og hun har set. Ikke for det produkt, hun er. Hun har set som den, hun er. Hun har set romerne, kapitel 10, vers 4. Det var ikke skrevet på det her tidspunkt, så, så det er ikke sådan ordret, vel? Men, men, betydningen af romerne, kapitel 10, vers 4. For Kristus er enden på loven til retfærdighed for en vær, som tror. Enden på loven, det græske ord, det er telos. Det betyder målet. Jesus var det, som var målet for loven. Moses siger, om den retfærdighed, som kommer af loven, Mose, det er mennesker, som holder budene, skal leve ved dem, ikke også? Så hvis du ønsker at blive retfærdig over loven, så skal du overholde hele loven. Jesus er målet for den her lov. Jesus overhold hele loven til punkt og prikke. Jesus har gjort det for dig, og Jesus har gjort det for den her kvinde, som lever i den her åbenløse synd. Og på en eller anden måde er det det, hun ser den her dag. Og hun, opgiver alt, hvad hun har. Hun oplever sit livs grundlag. Hun oplever, opgiver sin forsikring. Og hun kaster sig ned for Jesus' fødder, og hun ser, hvor værdifuld hun er i hans øjne. Og hun ser sig elsket, hun ser sig fuldstændig tilgivet. Jesus elsker hende for den, hun er i ham. Og hun bliver tilgivet. Fuldstændig tilgivet. Hun havde fuldstændig opgivet sig selv. Hun kunne ikke tage sig sammen. Hun kunne ikke klare at kravle derop, hvor fariseren havde kravlet op. Men Jesus tilgiver hende. Eftergiver hendes gæld. Og hun bliver løst. Hun bliver forløst. Hvad siger Gud til dig i dag? Hvad minder Gud dig om? Jeg har oplevet mange mennesker, som er fanget i skammen. Jeg har talt med mange, som kæmper med skammen og med, med stor skyldfølelse. Lav selvværd. På grund af alene ting, som den her kvinde. Måske ikke i samme målstok, nogen har. Men så andre ting. Jeg tænker for eksempel på perfektionismekravet. Altså, hvad man hele tiden føler, at man skal vise, at man er den bedste, for ellers er man ikke rigtig noget værd. Ikke? Og skamfølelsen er, når man ikke får et 12-tal. Eller skamfølelsen af, når der kommer gæster, og man ikke helt har styr på hjemmet. Skamfølelsen er, at man ikke helt kan vise den, den, den perfekte facade. Perfektionismen. Jeg slog ikke til skammen. En anden virkelig øh, ting, som jeg også øh, ofte er blevet grebet af, det er nogle gange, når... når jeg har snakket med, og det har typisk været kvinder, et øh, ikke kun, men som har, som har haft deres seksuelle debut, inden de blev gift, og har følt, at, at nu, bliver alt, nu blev noget helt ødelagt. De kan godt se, at de kan være kristne, de kan godt se, at, at de blev tilgivet, men der er noget, der er ødelagt. Der er noget, der er komperet, De er beskidte, de er urene. Skammen, ikke også? Sådan ser det ikke ud i Jesus. Sådan ser det ikke ud i Jesus. I Jesus, der er de fuldstændig rensede. I Jesus, der er de jomfruer igen. I Jesus. På samme måde har jeg haft samtaler med en del, det har så typisk været mænd, unge mænd, som har kæmpet med, med, med porno har været meget bundet af det. Og så særligt det her med, at man falder i igen og igen. Man kan ikke holde op. Det er som om, at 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 det, det har et bånd over mig. Jeg ønsker at stoppe, men så kommer jeg til det igen og igen og igen. Og et eller andet sted kan man godt se, okay, Jesus tolererer mig. Jesus bærer over med mig. Men hør her. Jesus elsker dig. I Jesus, der er du fuldstændig fri. Du er absolut ren. Og du kan starte helt forfra. Ikke ovenpå endnu en fejltagelse, men fuldstændig forfra. Du er helt absolut ren. Jeg hørte engang en, som brugte billedet, det var også omkring det her med, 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 med øh, seksuel aktivitet, at når man gjorde det, inden man blev gift, så var det som om, at... at at hvis man havde et æble, så var det, at man tog et stykke af æble, hver gang man faldt i. Og det sidst, så var der bare et æbleskrå tilbage. Det er noget vås. Det er ikke sådan, Bibelen ser på det. Det er ikke sådan, kristendommen ser på det. Det er ikke sådan, at du bliver længere og længere og længere og længere og længere ned i synden og bliver mere og mere korrumperet. Hvis du tror på Jesus, så bliver det her æble fuldstændig helt og rent igen. Det er renset i Jesus. Der er også andre ting, der kan gøre, at vi oplever den her skam. At man oplever, at man har mistet arbejde. Og man kan ikke komme ud af det igen. Man kan ikke få et nyt arbejde, fordi man bliver så identificeret med sit arbejde. Eller en invalidering. En Eller bare ensomhed skammen, som på en eller anden måde definerer mig. Ikke også? Og nu sidder man i saxen, nu sidder man fast i skammen. Og man kan ikke blive fri. Ind i de her ting, kan vi faktisk tillade os at sige det her, som Luther sagde til sin gode ven. Synd frimodigt. <laughs> Igen, ikke en opfordring til, nu skal I bare synde løs. Men når du synder, når du rammer ved siden af, når du ikke når målet, når du ikke klarer den, så har Jesus klaret den for dig. Og det kan du være frimodig i. Det er her, vi har vores identitet. Det er her, vi har vores styrke. Du er elsket. Du er tilgivet. Du er renset. Du er perfekt i Jesus. Du er elsket. Du er tilgivet. Du er renset. Du er perfekt i Jesus. Prøv øh, at lukke øjnene, og hvis det, det er grænseoverskridende for nogen af jer, så kan I bare lade som om, at I er med på, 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 på lejen og bare sidde stille. Det er helt i orden, der er ikke noget bedre eller, eller dårligere. Men hvis I har mod på det, så prøv at, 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 at sige det samme med mig. Vi behøver ikke at sige det højt, I kan bare sige det ind i jer selv. Prøv at lukke øjnene. Og så sig det her som en formaning, en trøst ind i dit eget liv. Jeg er elsket. Jeg er tilgivet. Jeg er renset. Jeg er perfekt. Tak, Jesus. Jeg ved ikke, om du føler dig ramt af fortællingen om uh, den her sønderinde eller Simon Falseer. Hvis du gør, så prøv at tage den her, de her fire statements ind i dit liv. Prøv at de, repetere dem for dig selv i de næste par uger. Prøv at sige det til dig selv. Måske når du står op om morgenen. Måske når du ser dig selv første gang der på formiddagen i spejlet. Æh, for ligesom så får du øjenkontakt med dig selv. Ikke også? Så prøv at sige de her ord. Jeg er elsket. Eller hvis du ser på dig selv i spejlet, kan du sige du. For ligesom at sige, at det er talt til den person, du ser der. Jeg er elsket, jeg er tilgivet, jeg er renset, jeg er perfekt i Jesus. For det er den sandhed, der gælder dig. Det var det, som den her sønderinde så, da hun tog imod Jesus, og blev det her hendes nye liv. Jeg er elsket, jeg er tilgivet, jeg er renset, jeg er perfekt. Vi ærer dig, Gud, for hvem du er. Du har skabt os fuldstændig perfekte og vi ramte ved siden af og vi faldt. Men du Jesus kom ind og du forløste os og du satte os i den rette relation til Gud igen og Helligånden du giver os tro til at holde fast i det her så forny og trøst os. Lad os rejse os og med apostlen til ønske hinanden. hvor Herre Jesu Kristi nåede Guds kærlighed og Helligåndens fællesskab være med os alle. Amen.